Hej allesammen, jeg hedder Martin Knudsen, og velkommen til TF Gaming. Hej her! I dag er det tid til første episode af Survival! Woohoo! Folk går mok, og der er jubel over det hele, og... Ej. Jeg har allerede lavet worldet med bonus chest og cheats. Jeg ved ikke, hvorfor jeg rigtig tog cheats på, men... Det er bare vant til, så det var det, jeg kom til at gøre. Men lad os da begive os ind i det. Hvis jeg kan få lov. Ej. Super. Her er vores bonus chest. 4 sticks, 2 wooden pickaxe og noget wood. Og torches. Det er derfor, jeg lige skal gøre med bonus chest. Så skal jeg ikke til at skaffe torches til at starte med. Plus, jeg starter med en chest. Så juhu. Boop. Det er min. Lad os kigge på. Ah, der er både grise, får og køer. Men det bliver jo ikke bedre, så. Og så også noget vand, sådan at jeg kan plante min mark. Jamen, man kunne næsten ikke bede om en bedre ting, da. Duk. Hehe. Ah, ved du hvad, prøv lige at vente 2 sekunder. Take inventory. Like a boss. Jeg kunne ikke, simpelthen ikke holde ud at stå og hakke sådan der. Så skal de finde noget cobblestone. Og et kæmpe bjerg derovre, kan jeg se. Der er ikke nogen steder i nærheden, hvor der er bjerge. Jo, det er der herovre. Bare sådan til, at måske jeg skulle finde noget kul. Nej, det venter vi lidt med. Måske er der en grot her. Det ligner en grot. Wow! Så for satan det, Jonas. Kommer vi da i hvert fald til at mine noget cobblestone, fordi jeg skal skrue op herfra igen. Sådan der, super. Så lad os lige få mine noget mere. Jeg hører sådan en lille øfgris i nærheden. kom så. Skal der mines. Jeg tror, vi kan lige skaffe 20. Det burde være nok til start med. Super. Det er både for lidt sværere en pickaxe og en axe. Det. Hvad var det, vi var henne? Vi var dernede. Skål ud af i hvert fald. Der var den. Og der er seeds. Lækker, jeg elsker seeds. Så kan vi få lavet en skide mark. Nå. Sådan der. Hov. 1. Og 1. Så skal vi lave nogle flere. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Så er vi også svært. Super. Så kan vi gå tilbage til Mohawk 3. Getting boot! Åh, vi er kraftede med hardcore herinde, hva'? Gå lige 3 mere, så skal jeg nok begynde at finde, hvad hedder det? Mad. Lige dræbe nogle køer eller nogle grise eller noget. Jeg ved det ikke. Super. Så lad os starte med at få lavet et hus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hov. Ah, satan. Sådan der. Det ser smukt ud. Nå, men lad os lige starte med at få noget mad. Så lad os dræbe nogle køer. Pudding. Kom her, din skide ko. Der er også en ko derovre, kan jeg sige. Mæh. Mæh, siger det lille lam.
Så vi skaffe os lidt. Åh, pisse, vi mangler kul. Det må vi lige skaffe lidt senere. Vi skal lige have crafting table herovre. Og op og der. Sådan der. Og du kan stå der. Havde vi ikke mere af det? Jo, det havde vi. Super. Godt så. Lad os få bygget lidt videre på huset. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Siger man, jeg ikke har 3 nok. Ellers har jeg lige nok. Nej, jeg skal også lave et tag. Told you. Åh, for sat. Nu skal jeg også hugge noget birkwood. Jeg vil godt lige have lidt anderledes gulv, så det hele ikke ser så kedeligt ud. Og det burde også være nok med et træ. Det finder vi ud af. Duk. Og duk. Nå, nu er vi nået til det punkt, hvor jeg ikke har nok mad til at kunne løbe rundt, og det er pisseirriterende. Vi sender to der og der. Dirt, når man det lyder meget som en creeper, der skal til at springe. Af en anden grund. Hvor var det 10 der? Okay, skal vi lade mig noget mere? Eller mig, hvad er? Hug noget mere, det var sådan. Det er mit. Sikke et flot hus, vi får os. Så skal vi have 1, 2, 3, 4, 5. Og det er kun 5. Jo, det er 2 stykker 3. Kan jeg næsten ikke bevæge mig? Mangler mad? No. Skål derude. Det er ved at blive nat. Så vi må nok have det lige her til forne, lige for at få 3 uld. Og noget mad selvfølgelig. Det elsker jeg. Det er fandme en fed opdagelse, at får også giver mad. Jeg husker lige, da jeg kom ud i 1.8, der tænkte bare, yes. For jeg har haft det plugin på min, server før i tiden, med hvad der hed et eller andet. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det hedder. Men det var i hvert fald sådan, at både heste og sådan noget der, de droppede mad, og squirt, de droppede fisk og sådan noget. Faktisk pænt nice at have. Så. Kan jeg nå ud af mine noget? Nej, det kan jeg ikke. Hov. Lad os bare lige fat i 8. Så har vi til lidt glasen der. Nu klør det. Jamen, skal vi begynde at mine herinde?
passer jo lige med her. Ej, hvorfor er ikke tre nok til at lave mig? Du lige kom der, det kan du også. Og dig, dig, sådan. Ej, det er træls. Er det allerede mørkt? Det er træls. Hvis jeg nu lige gør sådan der, du. Så kan jeg gå ud og kæmpe mod nogle mobs. Sikke et flot hus. Var det lava, har I hørt der? Jop. Det bliver jo ikke så svært at skaffe en pocket of lava. Heldigvis der. Åh nej, ikke witches. Alt andet end dem. Jeg hader witches. Dem er der skide poison potions. Det er noget af det værste, jeg havde. Det var jeg faktisk lige skulle udforske og se, om jeg kan finde en anden sted, hvor der er kul. Nå, der er kaniner her. Hej, lille kanin. Dø. Jeg elsker at dræbe kaniner. Og heste er der også. Og det er fandme et sygt sted, vi lige har startet her. Der er kul her. Jeg skulle tage en pickaxe med. Vi skal skaffe noget mad nu, hvor vi er herude. Ja. To endermans. Don't look at them. Don't look at them. Look the other way. Jeg skal gerne dræbe nogle zombier, så jeg kan få en guld ud, så jeg kan få lavet en grisefarm eller noget. Eller også kan jeg bare gøre det med køerne. Don't look at him. Don't look at him. Doing, doing. Der er zombier og creeper derude. Kan vi lige få lukket creeperen væk på huset? Nej! Det var jo ikke meningen, det der. Fuck, hvad fuck, mand? Oh. Pis, hvad fanden gør vi? Dæk det til, dæk det til. Oh. Så er det dækket til, så er det dækket til. Lad os komme indenfor. No, look at that hole. Me don't like that. Jeg har ikke nogen flere planker, så... Det var da irriterende. Jeg har sgu en pickaxe med. Der var... Nej, den er allerede begyndt at blive brugt, den der. Så løber vi afsted. Åh nej, jeg skulle nok lige aflevere alt det mad her. I'm not looking at the internet. Og vi sniger os ud om natten. Jeg får noget lidt mere kobbelstone med. Så har vi 8 kul, det er en start.
Og jeg troede, det var en village, så er det bare en mushroom. Et slag mere. Slam! Haha, TNT. Eller gunpower hedder det. Ja. Men alderen, hvad ved jo, når man har skaffet det, hvad det skal bruges til, ikke? Det skal bruges til at sige boom. Og kul. Masser af kul. Jeg ved da, hvad starter herovre. Det var nok kul til at starte med, synes jeg i hvert fald. Så må vi aldrig komme tilbage. Ah, edderkop, edderkop, edderkop! Og en nice string, så kan vi lave en boot på et tidspunkt. Men der var creepers, så vi skal nok mere fokusere om bare at komme væk lige nu. Åh, zombie, giv mig en guldrød, giv mig en guldrød, giv mig en guldrød! Svin. Det er svin, og så kommer en gris om. Haha, sjov. Så det kan jeg se. Dejligt. Lige nu der gælder det om at spørge mig at dræbe nogle mobs, så jeg kan få lidt flere levels, til mit mad ikke forsvinder så hurtigt igen. Fanden er jeg slet sådan en. Gå væk. Ja, også dig. Gå væk. Hjemme med dig, og sådan, så kan du forestille mig lidt mad. Super, vi skal hjemme med bukser. Og det er fint at gå ud i. Det er et kæmpe lortehul. Der kommer en zombie hen til mig. Du holder dig bare langt væk, Ender. Ja, han kigger på mig. Han følger efter mig. Løb! Sådan der. Nej, lige et mere. Bare fordi vi kan. Vi har fået en pig mere. Det kan jeg lade mig til. Vi har fået den første pil. Juhu. Sådan der, og lad os starte med at reparere det skide hus her. Jeg lige har hørt den der indermand, der bare transporterer sig rundt over det.
Nej, jeg tror, jeg laver den glasplane. Jeg synes, glasplane det er meget flottere. Hvor mange af man nu skal bruge til det? Er det 4 eller er det 6? Jeg har lige husket. Jeg tror, det er 4. Det var det ikke. Eller en mere. Bare en lille bitte en mere. Gå væk med jer ting. Gå væk. Er sådan der? Det var det. Han kan sgu stadig huske det. Sådan der. Meget, meget flottere. Det skulle vi lige lave en chest med, bare fordi man kan nu. Sådan, og sådan der. Så slår vi ned den der. Super. Jeg vil lige skaffe nogle noget hø. Nej, hø. Hvad? Seeds. Jeg havde også nogle i en chest, havde jeg ikke det? Jeg havde 3. Og 12, det er bedre til. Sådan. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11. Det var vi lige har nok dørt til lige at dække hul til. Mange af de to. Sådan, så må der ikke være noget, altså når der kommer græs på. Det står jo, at man skal lave en sten herude i det her. Man bruger dem fandme så sjældent, så... Et seed for meget. Jeg ved da lige hvad jeg gør. Jeg gør sådan der. Lol. Jeg har lavet den før. Hvad fanden sker der, mand? Jeg gør lige sådan der. Da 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 da. Super. Jeg tror faktisk snart vi er afsluttet for første afsnit. Men jeg tror lige, at jeg skal lige sætte en torch derude. Sådan, hvis man sætter lige en her, og en her, og en her. Godt, det var afslutningen på første episode. Håber I nød den. Så, men vi ses i næste episode. I må hygge jer.